Jeppe, du rundet mod Sønderjyske i sidste uge din kamp nummer 200 for OB. Hvordan føles det at have spillet i den samme klub i så mange år og skabt så mange minder et sted? Jamen, jeg synes det er utroligt fedt, og det er da også noget, jeg er stolt af. Og samtidig så kan man jo ikke lade være med at tænke på, hvor lang tid Høgh har han været i klubben, når han kunne komme op for så mange kampe. For jeg synes også, jeg har været i lang tid, og det har jeg været glad for. Så ja, jeg er stolt og glad, og det er sådan nogle ting, som man måske ikke tænker så meget over, lige når man er i det. Men jeg tror, en gang efter karrieren, når man sætter sig ned og evaluerer sådan noget her, så er det en af de ting, jeg kommer til at smide. Og i morgen, der skal I spille klubbens første pokalfinale i 15 år. Hvordan bliver det at suge ind på banen? Ja, men det glæder jeg mig til, men det tror jeg også, at der er en del andre, der gør, både i vores trup og rundt om UB. Det har vi godt kunne mærke, og det er, ja, det er vi spændte på. Vi har jo spillet alle de her Superliga-kampe indimellem, siden vi kvalificerede os til finalen. Men vi har godt lidt kunne mærke, hvor folks blik har været rundt omkring klubben. Vi har egentlig prøvet at tage en kamp ad gangen, men man bliver spurgt rigtig meget ind til den her, og ønsket rigtig meget held og lykke, lige ved, hvor man er. Og, ja, vi har kunne mærke, at OB har trængt til det her, så vi glæder os helt. Og der kommer sådan cirka 15.000 fynboere herover til Brøndby Stadion og skal stå heroppe på sidesiden. Hvordan bliver det for en kulisse at skulle spille på? Jamen det bliver jo sjovt, og det er jo det, jeg sagde i forlængelse med det andet, at man kan godt mærke euforien omkring OB og vores tilhængere. Så det glæder vi os helt vildt til, og vi er jo også godt klar over, at man kan sige på papiret og præstationsmæssigt og alt det her, der er Midtjylland måske favoritter, men vores tilhængere og den eufori, vi ligesom kan mærke der omkring det, det er en af de ting, der kan gøre, at det kan opvejes lidt. Så vi håber på ekstremt meget larm. Perfekt.